Så filmer den. Dobbelt. Kan jeg godt lige komme herover og hjælpe os? Optager nu? Ja, den optager. Du skal bare spille. Ham der Mikkel. Kan du have din? Den giver mig en smør. Du skal bare... Er det ikke en heldig? Alle dem, der er hvide og tykke. Er det ikke? Nej. Det er kun 10 år. Er det sådan en toast? Nej, mand. Det er mindre ting af det. Har du sælget den tank? Hvad? Har du sælget tanken? Jeg sælger den ikke. Jeg traded den. Nå. Og det hedder jo solgten. Og jeg træller ikke til jer. Jeg tager fra det til Bilo. Dobbelt julet. Hvorfor kan jeg heller ikke have en Bilo? Og læg det med jyld. Men ikke hvad for en hvad? hvad for en god Navinil, hvad hedder du? Jeg hedder på hvad? På Roblox. Ja, det er dem. Men jeg kan godt komme ind på den, tror jeg. Du skal bare logge ind i den. Det er veldig godt. Så nu hvordan slukker jeg for den? Så skal du bare... Jeg mester til det der med en tommelfinger. Du skal bare holde ind på den her. Du skal bare holde balance. Jeg kan godt forstå, at du tænker den på langtiden. Det tror jeg ikke. Du skal bare prøve at holde ind her. Du skal bare holde ind på den, okay? Så er det nok. Eller bedste her. Ikke bedste for sådan en farsfar. Eller søster.